CrossNyt TV har fundet Thomas Rasken, nummer 734, og lad os tage en lille snak med ham. Thomas Rasken, hvis vi kigger på sæson 2010, hvad siger du så til den som evaluering? Jo, sæsonen var præget af mange styrt. Jeg var rigtig uheldig, da jeg var på mit comeback efter en skade med noget ribben og noget. Så gik det faktisk rigtig godt, og jeg fik kridt i løbsskoene. Men så ender det så med, at jeg stunder igen, og så er det forfra igen, desværre. Hvad har du af planer for næste år? Jamen, jeg har ikke sat mig de store mål endnu. Jeg skal have styr på formen nu, og så skal vi bare have den race til at spille. Så skal jeg nok komme igen. Og hvad er det så helt præcis, du vil stille op på til næste år? Jeg fortsætter på KTM 200F'eren. Og hvad må være ambitionerne i MX2? Hvad tror du kan hæve dit niveau til? Jeg ved ikke, de andre de er jo nogle skridt foran, men jeg må prøve at se, hvad jeg kan hente, og så vi må tage det, som det kommer et løb ad gangen. Men det positive for dig, når du kigger lidt fremad, det må vel også være, at nogle gange så brænder du igennem og laver nogle fantastiske heat, og så falder du igennem efter. Er det sådan lidt stabilitet, vi snakker lidt om nu? Helt sikkert. Jeg skal have hovedet med. Jeg kunne godt tænke mig at køre lidt mere i Sverige, så jeg kunne få knolden med også. Det er det vigtigste. Thomas, jeg siger tusind tak for snakken, og held og lykke.